Jeg hedder Jan, og det jeg laver, det er, at jeg smeder, og jeg er også uddannet smed. I Rådvad Smedje restaurerer man først og fremmest, men hvis alt håb er ude, så laver man en kopi. Vi har en fingerregel, der siger, at hvis der er 60% bevaret, sådan cirkus, så kan det svare sig at restaurere det. Hvis det kommer under det og begynder at blive de der 30-40%, og så er så rusten, så er, eller måske er i så dårlig en kvalitet, så lader vi det gå ned. Og så genskaber vi et eksakt kopi. Nu er vi at lave et hængsel til en dør eller en port. Det er vigtigt, at stålet bliver varmet ordentligt op og åbner sig, inden Jan Gunnar Jensen begynder at bearbejde det. Stålet har en lineær opbygning, der kører hele vejen heroppe igennem i bredden. Jeg har ikke skåret noget væk. Jeg har slået den sammen sådan her. Ikke? Det vil sige, at den lineære opbygning den bliver tættere og tættere. De streger, der er i den, der er bygget op, de er meget mere tætte. Det vil sige, at stålet er meget stærkere her, end det er her. Hvis jeg bare varmer lynhurtigt op, så er det kun varmt i overfladen. Så selve kernen af stålet, selve de der moduler, stålet bygger op af, altså palitter, ferritter og magnesitstrukturer, hvad der nu er i det, ikke? De vil simpelthen ikke være åbne nok. Der er nogen, der siger, at man kan ikke varme stålet op så mange gange. Det passer ikke. Jeg kan varme det stål op resten af dagen, bare jeg sørger for hele tiden ikke at komme under en bestemt temperatur. Det vil sige, at jeg ligger omkring 900-1100 grader. Og så svinger jeg ned, så jeg kommer ned omkring 400, og så varmer jeg op igen. Lige snart jeg kommer under, altså kommer ned på de der under 100 grader, så går det galt. For så er stålet ved at finde sin facon og finde sin normale opbygning. Jan Gunnar Jensen kan ikke forklare, hvordan han ved, at stålet har den rigtige temperatur. Det er noget, han fornemmer. Selvom jeg står og snakker, og selvom essen kører, så har jeg inde i baghovedet et eller andet, nu har den fået lige, hvad den skal bruge. Og det er simpelthen bare en vane. Smeden kan signalere to ting, når han lader hammeren falde på armbolten. Og det gør vi på følgende måde. Der slog jeg et pauseslag og drejede stålet. Man arbejder som regel parvis, eller gjorde før. Der var der en forslager, som slog med smedehammeren. Og så var der mesteren selv, der slog med en 100 gram, 1,5 grams almindelig hammer. Og når man arbejder sammen, så kan man ikke snakke. Det går for stærkt, og det er for koncentreret. Og det kører i en helt abnorm rytme. Så når man slår med hammeren, så kommer den kørende. Hvis den mand, der slår med hammeren, bliver bremset lige pludselig, man siger ho, eller på anden måde stopper ham midt i slaget, så ødelægger han ryggen. Og der ringer jeg af, så slår han ikke mere. Den anden ting, så er det ergonomisk smedning. Der er nogen, der tror, det er sjovt, at det man står og leger. Og det gør nogle af lærlingene også. De har jo også hørt det. Aha, se. Og så står de altså og leger lidt for meget, uden at vide, hvad betydningen af det er. Men det finder de ud af, når de slår sig over fingrene en dag. Nu giver jeg den en runding af en eller anden slags. Nu har jeg givet det en diameter. Og samme øjeblik, jeg går over her, så får jeg den diameter udviklet. Når man slår, så skal man slå meget koncentreret, kun lige her. Normalt så lærer jeg eleverne her, de har en ølflaske. Det skal også være en glasflaske, ølflaske, og det skal også være fyldt under armen. Og så kan vi se, hvor mange bajer det koster dem. For hver gang de løfter for at slå heropfra, hov, der røg flasken. Så hvis de bare holder en flaske under armen, så lærer vi dem at smede. Smedens vigtigste værktøj er hammeren, men der findes også en anden vigtig ting. Det er forstanden. Altså smedene, de har en sjældent evne til, at de tænker med hånden. Og hvis ikke man kan det, det har vi elever her, der ikke kan, så skal de give op over for det. Fordi de tænker, men de kan ikke få det deri. De regner med, at det de tænker, det sker også, for vi trykker bare på knappen. Generationerne før os, de fandt jo en trækler og så byggede et skib og legede et eller andet. De skabte og kreerede selv hele tiden, for de tænkte, at hånden gjorde det. Og det har vi altså mistet. Vi har mistet det der, fordi vi har kommet ind i et højteknologisk samfund, hvor man bare trykker på knapper. Når Jan Gunnar Jensen skal restaurere et bevaringsværdigt emne, så bruger han lang tid på at lave research og sætte sig ind i den pågældende genstand. Hvis ikke man har et forhold til det, man står og laver, det gælder alle håndværk her i Rådvad. Og desværre møder vi nogen indimellem, hvor det bare skal overstå, fordi man skal have fat i lønchecken. Og det kan vi ikke bruge til noget. Det fortjener vores herregård og vores bevaringsværdige bygninger. Der er i hvert fald nogen, der også brænder lidt for det og gerne vil gøre lidt mere ved det end bare lige det. Ellers kan vi ikke lave vores arbejde. Det bliver ikke noget sekunder. Det bliver der aldrig. Og så vil jeg godt sende stafetten videre til en elektronikfagtekniker. Det er et langt og svært ord, men held og lykke med det. Hej.